Det her, det handler om at finde midten af en trekant, eller måske nærmere, hvad er midten af en trekant? Jeg starter med at sætte en plet, der hvor jeg selv synes, det ligner da midten. Det punkt kalder jeg Pernilles. Så vil jeg prøve at finde vinkelhalveringslinjerne først. Og det er den vinkel, den skal halveres, det vil sige, at jeg skal have den spids, og så skal de der to kanter ramme hinanden. Det er lidt svært med sådan en lille bitte spids her, men jeg gør det så godt jeg kan. Sådan. Så skal jeg halvere den der vinkel der. Den side skal derover. Og halvere den der til sidst. Den skal derover. Og nu har jeg fundet vinkelhalveringslinjernes skæringspunkt. Det var tæt på P. Det kalder jeg V. Det andet, jeg vil gøre nu, det er at finde medianerne. Medianerne, det er midt på af en side. Så der finder jeg lige midten ved at folde af en side her. Sætter et lille mærke, så jeg kan huske det. Fordi så skal jeg folde derfra op til den modstående vinkelspids. Det prøver jeg. Der. Så skal jeg finde den anden midte herover. Sætter et lille mærke. Og den modstående spids derover skal jeg folde til. Derfra og derover. Jeg skal lige holde øje der. Og så helt derover. Og midt på den sidste, det var der. Sætter et lille mærke, så jeg kan huske det. Og helt derude igen, en af de rigtig lange der. Der skal jeg lige have den finger der. Den er faktisk ret tæt på noget andet der. Og helt herud. Og der. Og så skal vi lige finde ud af, hvor skal de hinanden, de tre. Den, der, tror jeg sådan cirka i hvert fald. Der og der. Og den kalder jeg medianernes. Så man må sige, ja, vist mest en vinkelhalveringslinje skærer. Det, der også er sjovt, det er, at vinkelhalveringslinjernes skæringspunkt, det er centrum for den indskrevne cirkel. Så der skulle også være plads til en cirkel her, lige i rørkanterne herude. Jeg må prøve at se. Det ser ikke tosset ud. Hvis bare jeg kunne tegne lidt hårdere. Og medianernes skæringspunkt, det er midten på den måde, at man faktisk kan få den til at balancere på det her. Så se om det passer. Jeg sætter min pind her i midten her. Og det er ikke helt tosset. Og det var midten.